Veteranen Ben Christensens sæson debuterede sent efter sin langvarige skade, men målnæsen er der stadigvæk. To scoringer mod Lyngby, aflevering fra Thomas Lindrup og 5-0. Og kort efter er han på spil igen. Ebbe Sand misser den, men se Ben Christensen, han ved hvor han skal søge hen. 6-0 til Brøndby over Lyngby. To mål af veteranen Ben Christensen.